Du kommer til at dø alene. Du bliver ensom. Du får et meget trist liv helt alene. Jeg er 29 år, og jeg har aldrig haft en seriøs kæreste. Jeg har aldrig haft travlt med at skulle ud og finde prinsen på den hvide hest. Jeg har haft det helt fint med mig selv. Det er svært, tror jeg, for mor. Hun har jo fra en ret tidlig alder ligesom været, skal du ud og finde en, og nu skal du til at være seriøs, og det er på tide, at du begynder at leve dit liv. Jeg føler helt sikkert, at samfundet lægger et pres allerede fra barnsben af til, at man skal finde en kæreste. Jeg møder ret mange fordomme. Jeg har taget en bunke fordomme med til dig. Du er model og meget pæn. Er du lidt bims, siden at du ikke har en kæreste? Jamen, det må jo så være. Jeg var ikke klar over, at man ikke måtte være pæn for at være single. Har man været single indtil videre, så må der være noget galt med en. Og den vil jeg gerne ud over. Er det, fordi du er aseksuel? Hvad med selvoptaget? Fordi du er enormt selvoptaget. Du slet ikke har plads til andre i dit liv. Det må være derfor. Det må være narcissismen, der trykker. Nej, jeg vil sige, jeg kan heller ikke se, hvorfor det at være single er i lige med, at man er selvoptaget. Er det, fordi du hader mænd? Bestemt. Nej. Nej, bestemt ikke. Hvad med børn? Hader du børn? Nej. Nej? Nej. Jeg hader ikke nogen. Så forstår jeg sgu ikke. Der er lidt den her idé med, at hvis man er single, jamen, så er man selvfølgelig ude aktivt for at finde en partner. Så folk kan være ret uforstående overfor, hvis man egentlig har det helt fint med at være alene. Er det bare fordi, du har alt for høje krav? Den får jeg rigtig, rigtig ofte. Og jeg vil sige, er der noget galt med at have krav til en partner, til en livspartner, som du skal dele resten af dit liv med, forhåbentlig set? Jeg synes, det er rigtig ærgerligt, at unge piger og drenge ligesom bliver opflasket med, at det gælder om at finde en kæreste for at være socialt accepteret. Der er rigtig mange, der nøjes, og der er rigtig mange, der ikke elsker deres partner på den måde. Jeg har rigtig mange veninder, der siger, at det er fint nok, at han er okay. Og, jeg ved ikke, om jeg kan lide ham. Det kan være, at jeg vil kunne lide ham, hvis jeg bliver med ham lidt længere. Og så er det lidt, at man bliver et forhold for at vente og se, om der nu kommer en bedre. Og så er det, man kan spørge sig selv, er det bedre at være i et middelmådigt forhold, end at være single. Så det er jo ikke, fordi jeg er mod at have en partner overhovedet, men jeg vil hellere være single, end at være sammen med den forkerte person. Og jeg har ikke noget imod at vente. Hvis ikke den rigtig kommer, som sagt, så er jeg ikke bange for at være alene. Jeg håber, at jeg gennem livet finder en på et eller andet tidspunkt, men det er ikke noget, jeg har travlt med, og det er ikke noget, jeg stresser over. Der skal nok være en til dig derude. Ellers så hjælper vi dig med at finde. Altså hjælper I mig? Ja. Ellers tak, hvor jeg er så glad for at være single. Det er jeg glad for at høre. Jeg tror på dig.